Tak for velkomsten, Søren. Det er dejligt at komme til Odense, og det er også dejligt praktisk at være midt i landet. Så af mange grunde, men det er et godt sted at være. Det er fedt med lys ude i foyerområdet, og husk også at gå op på første salen og se de borde, der er der, når I holder pause, fordi de skal helst ikke overses. Der skal også være god barista-kaffe, der bliver serveret op for en bod. Det er kun der, man kan få det, så prøv det. Jeg holder mig til mit manuskript, fordi så er jeg sikker på at få det hele med. Så bag over med mig, hvis jeg kigger lidt ned i papiret her. Velkommen til et par spændende dage. De bliver springfulde af oplæg, debat, inspiration, snak og hygge. Der er lidt fedt og kusinefest over det på en måde, når Biblioteks Danmark samles, men der er også alvor i vores snak, også når vi sidder ude ved bordene. Jeg vil ikke komme med en lang beretning, den kan I læse til i det, der er sendt ud. Jeg vil heller ikke komme med en masse et specifikt debatomlæg, for det har vi delt ud til jer, og det tager I med ud i grupperne og i den faglige gruppe i morgen, når I snakker der. Men jeg vil forsøge at tage jer med ombord i mine og forretningsudvalgets løbende overvejelser. Der har været en masse debatter i begyndelsen af året, her i år, hvor vi har været synlige, ikke mindst værdidebatter. Jeg er blevet kontaktet af medier meget, og det er godt. Det kan være ganske svært på den anden side ikke at blive misforstået, eller komme med til at træde nogen over tæerne, når man sådan skal finde medianen, og der hvor vi kan komme videre i fællesskab. Altså Biblioteks Danmark, forretningsudvalget, og jeg skal jo have jer til at stå på mål for det, som jeg også siger. Bare for et eksempel skyld, så tillader mig at prøve det her af. Sidste år og på vores forretningsudvalgsseminar, der snakkede vi meget om ordet aktivisme. Jeg synes jo, det er et dejligt positivt ord. Det er et progressivt ord, der er progressivt i den bedste betydning. Jeg synes godt, biblioteket må være aktivistisk. Men hvad betyder det, når jeg siger sådan? Jo, jeg mener, man må lave kampagner, der øger stemmedeltagelsen ved valgene. Vi må oplyse om naturen, om biodiversitet. Vi må åbne biblioteksrummet for byens foreninger. Vi må være fremme i skolen på at gennemføre verdensmålene. Vi må lave foredrag om kønsdiversitet osv. Men nogen, når man siger aktivisme, hører mig sige, at vi skal tage stilling til projekter på byens bibliotek, at vi skal have en holdning til køn, om det er socialt eller biologisk, eller alle mulige andre specifikke og næsten partipolitisk specifikke dagsordner. Men det skal vi ikke. Det er ikke det, jeg mener, når jeg siger aktivisme. Jeg har brug for jer til at hjælpe mig med at komme med synonymer til ordet aktivisme. Det lyder lavpraktisk. Men det er enormt vigtigt, at man bliver forstået, når man kommunikerer. Det vigtigste i kommunikation er jo ikke det, man siger. Det vigtigste i kommunikation er det, der bliver hørt. Og derfor er det farligt at bruge et ord som aktivisme, som jeg lægger en betydning i, men hvor andre hører en anden betydning i det. Og det er den der balance i tingene, når vi deltager i debatter, som skal findes, og som kan være ganske svær. Det har også været lidt svært i starten af året i nogle af debatterne. Vi oplever en periode med store omvæltninger. Der er krig i Europa, der er krig i verden. Vi oplever nye udfordringer og trusler på det hidtil kendte. Vores måde at kommunikere på og tænke demokrati på er udfordret globalt og til en vis grad også nationalt i vores eget lille land. Perioden har været præget af valg. Både kommunernes og som følge af det vores egne valg i Danmarks Biblioteksforening og så ikke mindst det folketingsvalg. Det tog jo alligevel lidt tid, ikke? DB er jo et mangeansigtet væsen. Vi er i meget høj grad en lobbyorganisation. Vi er en medlemsorganisation. Vi er kampagnefacilitator, vi er tovholder på en række egne og eksterne projekter, ikke mindst i tænketegn fremtidens biblioteker. Derfor er vi godt i gang med at dyrke den direkte dialog med kulturordførerne, og dem er der nu 12 af. Det gør jo ikke arbejdet mindre. Og med kulturministeren, og vi har også fangearme ud i forhold til digitaliseringsministeren og ikke mindst undervisningsministeren. Sammen med skolebibliotekerne har vi jo også langt hen ad vejen fælles dagsorden der i forhold til de unge mennesker, der skal læse noget mere. I forhold til undervisning er der naturlig sammenhæng med folkebiblioteker og vores læseindsatser.
Vi har taget fat på den fælles udfordring, at hvis børn ikke ser en bog, ja, så læser de den med garanti heller ikke. Vi prøver at spille ind til finansloven med midler til e-reolen Go, sådan at der kommer et eller andet fælles niveau i forhold til børns læsning rundt omkring i folkeskolen, de får. Vi synes jo, det er lidt syret på en måde, at man har mindstestandarder på ældre menneskers vask og på børns normeringer og på det ene og det andet og alle mulige sådan meget specifikke ting i det, man kalder velfærdsinstitutionerne og det der kernevelfærden, som folk opfatter som kernevelfærd. Men det har man ikke på kulturen. Det har man ikke på det, der i virkeligheden fylder et menneske op med tro på sig selv, i min optik, langt hen ad vejen. Det er meget syret, og det synes jeg er en udfordring, som vi skal tage op, og det kommer vi til at dyrke i de kommende finanslov, ikke mindst. Demokratiet udfordrer sig også på mange niveauer. Særligt af øget polarisering, socialt og på anden vis, og med fake news, som jo den der alternative faktor, det er, har gået sin sejrsgang, og det er nok kommet for at blive, at bobler på nettet også kan være negativ og generere negativ eller fejlagtig og misforståelig oplysning på nettet. Det er en udfordring i forhold til, og der spiller biblioteket jo en helt særlig rolle. Derfor kommer jeg også til at spille ind i forhold til medieforliget. Rygterne siger, at det bare bliver et medieforlig, der bliver genbesøgt det, der ligger, og måske bliver der gjort lidt ved det, men strengt taget bliver der ikke rykket det store ved det. Det vil vi forsøge at udfordre, fordi vi synes jo, bibliotekerne, særligt i en tid, hvor de lokale medier eroderer, altså forestil jer en situation rundt omkring i landet, hvor boligannoncerne forsvandt fra lokalaviserne. Ja, så var der ikke nogen lokalaviser. I virkeligheden er den øvelse allerede gået i gang, selvom der stadigvæk nogle steder er boligannoncer i lokalaviserne. Det lokale medie er i den grad udfordret. København, der begynder man at gøre det digitalt, og man samler nogen, og så er der en ugeavis, man kan hente et sted. Men sådan, den gamle ugeavis, lokalmedietradition, står for fald, tror jeg. Og der spiller vi en særlig rolle på biblioteket, fordi vi er på sæt og vis et lokalt medie, i hvert fald en vidensformidler, en oplysningsformidler, helt ude lokalt. Og det kan der være brug for, at vi styrker, og det er det, vi prøver at spille ind med i et medieforlig. Sidste år på topmødet, der havde vi en dialog med daværende kulturministerne om at sætte bibliotekerne ind i medieforliget. Og det har vi også tænkt os at udfordre den nye kulturminister på. Så også der bider vi os fast i bordkanten. Vores næstformand, Claus Mørbak fra Jørgen og mig, har været ude i nogle medier, også lokale medier, og skrive det her i nogle debatomlæg. Og det er vigtigt, at vi sådan markerer det på tværs af partier. Det har været en af mine, og jeg tænker, det er en styrke for Biblioteksforeningen, at vi med siden sidste årsmøde, hvor vi konstituerede et forrette, altså fik sammensat et repræsentantskab op til sidste års møde, topmøde, at vi så også senere har konstitueret repræsentantskabet og lavet forretningsudvalg, som både geografisk, ja, for den sags skyld også kønsligt, men også politisk er enormt bredt. Vi har fire partier i forretningsudvalget, og vi har stort set de partier, der findes. Ja, der er kommet et par stykker til senere, men ellers er vi repræsenteret i repræsentantskabet og i de forskellige udvalg. Det har været en særlig opgave for mig, at vi på den måde har rakt ud og er bredt, og det tror jeg, vi kan bruge i vores biblioteksforeningsarbejde, også som lobbyorganisation over for landspolitikerne, at vi er så politisk og på alle måder bredt funderet. Og jeg mener, det placerer biblioteket centralt i at løse en række af samfundets udfordringer, der ikke traditionelt ligger inden for kultursfæren. Det ligger ikke blot os på sinde, men det står faktisk også i regeringsgrundlaget, at bruge kulturen aktivt til at løse de store udfordringer med trivsel, med klima, med deltagelse, demokrati, dannelse. Og det er en væsentlig del af vores debatoplæg, som vil danne baggrund for en række af debatterne her på topmødet, som vi har spillet ind i forhold til den kulturpolitiske redegørelse, der i ministeriet lige nu er under udarbejdelse. Det har vi sammen med Dansk Kulturliv spillet ind i, og sammen med en række andre er der kommet en hel masse gode bud ind i den kulturpolitiske redegørelse.
og det kommer vi også til at følge op på. Særligt ved at fremhøre, lige nu er det tydeligt rundt om i landet, at vi har skabt bibliotekernes verdensmålsuge. Det er også en enorm vigtig indsats, hvor biblioteket spiller en enorm rolle, at gøre verdensmålene sådan relevante lokalt. Det er uge 17, der er 17 verdensmål, så selvfølgelig var det biblioteket, der fandt på at bruge uge 17 til verdensmålsuge. Vi har ekstremt mange samarbejdspartnere, som er gået sammen med DB i DB 2030. Det følger I sikkert alle sammen på Facebook. Og vi sætter fokus på, hvad vi kan sammen for at lave en folkelig forståelse for en bæredygtig omstilling og udvikling. Der er tusind spørgsmål, og det vender vi tilbage til løbende, og ikke mindst i aften kommer til at stå i verdensmålets tegn med, jeg ved ikke hvor mange, jeg har hørt, at der er mange, der har valgt at få kød lagt oven i deres vegetarmenu, men egentlig havde vi tænkt os, at det skulle være vegetarmad, fordi et sted skal vi starte, men jeg har hørt, at der er mange, der har valgt kødet til. Vi byttede rundt på det, man ikke skulle vælge kødet fra, men vælge kødet til. Så vi tager fat på alle de her ting, både lavpraktisk og på den lidt større klinge. Det var mine ord. Velkommen til årsmødet. Topmødet.